Har du billetterne? Ja. Godt. Jeanette Sørensen og hendes familie er på vej til koncert. Men hvor den skal foregå, er der ingen, der ved. Jeg troede først, at vi måske skulle ind i biografen, men det ser ud som om, vi skal et andet sted. Jeg har ingen idé om, hvor vi skal hen. Måske skal vi udendørs, han har overtøj på. De knap 50 gæster, som har købt billet til en teamkoncert med bandet Black Dog Howl, bliver bedt om at følge med kulturhusleder Jorge Riviera ud af Ishøj Kulturcafé. Det kan være, at vi skal i svømmehallen. Den er ikke åbnet endnu. Vi skal heller ikke i svømmehallen. Spørgsmålet om jeg skal have jakke på, det kommer an på, hvor langt vi skal gå. Det blev dog kun til en kort gåtur ud til stationspladsen, hvor en bus holdt og ventede på gæsterne. Det er det, man kalder blive lukket på afvej. Ja, så tænkte jeg arken. Fordi det er jo inden for rimelig kort afstand, så det vil jo være oplagt at køre derned. Vi er bare så nogen, der bare kommer. Det er så fedt, det kommer hver eneste gang. Det er så dejligt. Ja. Far og jeg, vi har fundet ud af, hvor det er. Nå, hvor? Dinos Leiland. Ej, det tror jeg ikke helt. Skulle vi da have været med pension? Skal jeg lige se, vi holder i drejebane, det er Tranegilde. Så er det bare et spørgsmål, om det er nede ved køerne, eller om det er på bondegården. Ganske rigtigt viste bussen sig at stoppe ved Bredkærgård. Velkommen til Bredkærgård. Vi skal være inde i den gamle kostand. Det er lidt spændende. Vi har prøvet at gøre det så rustik som overhovedet muligt. Så håber jeg ikke, der er kø. Der er køer derovre. Jamen det er det sidste, jeg var her, var her køer. Men nu dannede den gamle stald en stemningsfuld ramme om bandet Black Dog Howls mørke folkmusik. Jeg også skal sørge for, at det ikke bliver sidste gang, jeg har lyst til at komme til en koncert i stedet. Selv for bandet var spillestedet en overraskelse. Vi vidste jo ikke, det var en lade, faktisk, før vi kom hertil. Altså, vi vidste godt, vi kendte selvfølgelig adressen, men vi vidste ikke, om det var et gammelt hus, eller en lade, eller en... Eller en stue, eller sådan noget. Så da vi, sådan, da vi kom ind og så, at der var halen baller på gulvet, og sådan noget, så tænkte vi bare, yes, vi er hjemme. So hard to lose. So hard to lose. Vi har fået at vide rigtig mange, at vores musik egner sig til det her sådan landlige, også sådan lidt mørke, man kan sige landsted. Så det passer jo, det passer sådan, som det skal. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Jeg havde slet ikke forestillet mig, det var lavet. Jeg var helt sikker på, da vi var her, at det skulle være over i forsamlingsrummet. Jeg havde så åbenbart heller ikke fulgt med, for jeg vidste ikke, de havde fjernet køerne. Men jeg er så glad for, de har. Jeg synes, det er sjovt. Jeg synes virkelig, det er sjovt. Det her med at sidde på halmballer, det synes jeg er rigtig hyggeligt, og har jo ikke koldt, så det er også behageligt. Og som jeg siger, jeg kan godt lide min musik med dybe stemmer. Og hvor kom den så fra, den idé om at arrangere en koncert i en gammel stald? Jeg tror, det kommer fra mit mærkelige hoved. Og så tænker jeg imellem, så får man sådan nogle sjove idéer. Og så sagde jeg, prøver at overraske publikum. Vi vil rykke dem, og vi skubber den lidt langsomt nogle andre steder, hvor de ikke er vant til det. Og jeg tror ikke, der er særlig mange af dem, der har prøvet at skulle hoppe i en bus og så ind i en stald og høre musik. Det her koncert, det er den første hemmelige koncert, som en del af 50-50 koncerter. Og 50-50 bygger på en dogme, som siger 50 publikummer, 50 pladser, 50 kroner. Det næste 50-50 koncert, det er nomineret med hjemvæg om 2 uger. Det bliver noget helt andet. Det bliver vores foyer, og det er dansk sproget folk pop. Den næste hemmelige 50-50 koncert bliver først afholdt til efteråret. Den næste hemmelige koncert kan jeg ikke fortælle om. Den er hemmeligt, og det bliver i oktober. Men hvad så med den næste hemmelige koncert? Hvor skal den så være hen? Oh, det holder vi helt hemmeligt. Det holder vi... Der er ikke kun mig, der ved det indtil nu. Baby, leave the light on.
Og faktisk er det planen at udvide konceptet med endnu mere hemmelighedsfuldhed til næste år. Tanken er at opdatere konceptet videre, og så i 2018 vil vi holde den første 50-50 koncept, som er 100% hemmelig. Vi afslører hverken, hvem der spiller, og hvor de spiller. Kun hvornår. Tak skal jeg have. Det var pisse fedt. Det var pisse fedt. Det var, vi kunne ikke have bedt om mere. Publikum var virkelig gode til at lytte, og når man kiggede rundt, så kunne man også se, at der var folk, der ligesom tog det til sig og sådan nogle ting. Og det er jo det eneste, vi kan bede om som musikere, det er, at vi præsenterer et univers for et publikum, som har lyst til at tage det ind. Og vores feeling var, at det var det, der skete i aften, så det kunne ikke have været bedre. Det har været rigtig godt. Jeg synes, det er sjovt at sidde i en kostal. Det er jo et helt andet miljø, og jeg synes, musikken var god. Det giver en anden stemning, når man sidder. God stemning. Masser af glade, tilfredse mennesker og godt band. Så familien Sørensen er i hvert fald klar til næste 50-50-koncert. Ja, selvfølgelig. Vi har købt billetter. Det er 15. februar. Der kommer vi også. Og næste gang.